Jeg hedder Mia Maja, og jeg arbejder med skovbadning. Altså skovbadning, det stammer oprindeligt fra Japan af. Det er der, det ligesom er blevet sådan udviklet og opdaget. Det egentlig handler om, det er, at du eksponerer dine sanser for skovens atmosfære, hvor der er ikke noget vand, men det er sanserne, der bliver badet i naturens atmosfære. Og bare lytte. Der skal ikke ske en skid andet. Du arbejder med langsommelighed. Du arbejder med ikke at have noget formål. Og ikke at skulle noget på nogen tid, så der er en tidløshed ind over os. Der er slet ingen tvivl om, at jeg tror også, at mobiltelefonen og vores skærme og computerspil gør, at vi fjerner os fra vores egen natur, som jo er at lytte til regnen og mærke vinden, sidde for en bog ude, hvis vi tænker sådan helt fundamentalt tilbage, ikke? Og nu overlever vi gennem stimuli og information, og jeg tror, vi virkelig skader vores helt naturlige sanseapparat. Det er så fantastisk. Forskning viser, at det har en kæmpe virkning på depression, hvis du ikke kan sove om natten, hvis du har for højt blodtryk, stress, alle de her livsstilssygdomme, som vi døjer rigtig meget med. Tæt på. Jeg lytter langt fra. Altså, der sker jo masser af ting. Træerne på trætoppen står og vejer i vinden. De små blade, der falder lige så stille ned. Så minder jeg mig selv om, at det er okay at gå i hi, og det er vinter. Og min mission er jo rigtig meget at få fat i de unge mennesker. Fordi at der er så, mange af os, vi er alle sammen kommet langt væk fra naturen. Og vi bor jo i et land, hvor der er rigtig meget skov, og vi har adgang til det. Men vi går måske med vores mobiltelefoner, hvis vi kommer derud, eller har et fokus et andet sted, end bare at få lov til at eksponere sanserne for naturens omgivelser.